Rolig. Okay. Tak, Swag. Er det dig, man kan se på billedet? Eller din far? Grunden til, at jeg ikke kan ramme det, fordi jeg lagger. What are you doing? What are you doing? Og gider ikke det der, når det skal være sådan der. Crowd foran trappen. Ingen om igen var ingen forsinket. Det var vist forkert. Ingen om spring knife. Er I klar for noget heller? Løller. Budum. Budum bum bum. Okay. Budum bum bum. Frys og løller. Frys. Budum bum bum. Budum. Frys. Jeg kan også være til oven. Det fryser. Bum. Så ikke bevæg dit crush, ja. Bum bum. Budum. Ikke bevæg dig. Frys og løller. Budum bum bum. Budum bum bum. I skal alle er inden 13:40. Budum bum bum. Okay. Budum bum bum. Budum bum. Okay. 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 Oh! Oh my god! Oh! Oh my fucking god! No! Oh! Get the fuck up! Oh! No! Get the camera! Come here! Money! Oh my god! I har ikke lavet regler. Det er Det muted. ved vi godt. Nej, jeg har ikke lavet regler. Okay. Jeg skal... Ben, kom her. Tag min AK. Hvad? What? Skyd ham. Skyd ham. Jeg har ikke... Skønner. Skyd Flemmingen. Skrald. Det går godt, Ben. Drop. Drop. Nej, hvad laver du? Budum Hvad er det, du laver? Oh! Oh my god! Oh! Oh my fucking god! No! Oh! Get the fuck up! Oh! No! Get the camera! Drop. Det var vist det. Jeg skal bare vise om Luke han gør det forkerte i LR, og at ham der, ja, han mixspammer. Jeg kan ikke lige huske hans navn. Ja, værsgo.